Hey bloggers og velkommen. I dag der står jeg udenfor, og der er den campingvogn vi sov i. Og ja, jeg vil faktisk bare lave en roomtur, så lad os bare komme i gang. Okay, så ja, det her, det er sådan campingvogn ser ud. Det der, det er hendes forældres, hendes mosters, og sådan hendes farmers. Men ja, her der står bare en ting til klapvognen, en paraply, og den er dims. Og der er bare nummerplader, og den hedder Hobby Eksklusiv og Sundhedscenter UD. Og ja, så kan jeg lige udlukning, vinduer, og så er den sådan ude bagved, og man kan vist nok åbne den her. Det kan jeg bare ikke finde. Men ja, nu skal jeg faktisk bare ind, og døren ser sådan her ud, og så drejer jeg den her. Ja, og den ser sådan her ud, så der er net, og ja, det der ligger den. Og ja, hvis I kan høre... Nu er hun så kommet indenfor. Og ja, hvis I kan høre noget, så er det altså fordi, at hun står og laver en video. Jeg har sådan en her faldsmøg, som er også... Jeg har en blå. Den har jeg også. Og så har jeg en lipstick. Jeg har sådan en... Ja, og den har jeg bare i sådan en her lille bitte punkt, som er nem at transportere med. Og alle de der ting, hvor der kan være okay meget i. Skal vi ikke åbne nogle af dyrene? Okay, ja, sådan her ser det bare ud. Og ja, det her det plejer faktisk bare med et bord. Hvis jeg lige løfter, så kan I se bordet der. Og ja, her står bare mine ting, fordi jeg har sovet her. Og ja, så er der bare hylder. Okay, vi åbner lige her. Det var bare... Se, derovre skulle jeg ikke have sovet. Så går vi til min yndlingsskab. Så er der kommet lys, og der står en bil. Nå, ja, hvis vi starter med det her store skab, der er meget røde. De har 4 paraply. Der er en paraply her, en paraply her, en paraply der, og så har de også en lille bitte paraply her. Så ja, de har rimelig mange paraplyer. Og så er der bare min jakke, der hænger her. Så ja. Jeg vil først ved at vise jer, hvordan man renser sine pensler. Og så bare sådan en her, og... Ja. Men der vil jeg faktisk tage en af mine... Og hvis man så går over i den anden side, så er der sådan stort et her, hvor der er toiletpapir, rullepapir, toiletpapir, og stearinlys og tape og nogle flere duftstearinlys. Og så er der... Og så kører jeg tager og så kører rundt. Igen, og så er der en lille rodeskab herinde, der er alt muligt. Fra klemmer til skeer til rødrester til grillhalløj til suppehalløj. Men ja, her står der bare lige en. Og hvis I gerne vil lyd igen, så kan I faktisk sige... Og så er der bare en lampe. Så kan I faktisk lige gøre sådan her. Og så har vi et skab her, hvor der er lige tørre. Hagesmækker og sådan noget. Og sådan en. Her er der... Og så ligger jeg og der gik 2000 igen den samme. Fordi man skal ikke sige... Ej, prøv at se. Den er brugt. Ej, hvorfor viste vi ikke det? Der er ikke batteri på. Så er der sådan en, og... Så gør det samme. Så noget her spil. Og så får jeg også lige den gør, så den her den får jeg. Så er der også skab her, og der er bøger og sådan noget. Og her der er hendes tøj, så er der mit tøj og en ekstra smøg. Der er et blad, her er der dukketøj. Og ja, der er bare helt. Så har jeg min mascara, og der kan I så se min veninde. Hej. Okay, her er der bare lighter og stearinlys, sådan nogle. I den her er der krydderier og ja, så er der noget. Sølvpapir, Kleenex og alt muligt. Heri er vores brudskuffe, og der er min makeup. En stikkontakt. Og så er der nogle skabe her. Der er plastik vinglas og ja, I må virkelig undskylde den der støj. Glas. Så skal vi rykke dig lidt. Så er der bestik og sådan noget. Og gryder, og så er der noget i den. Ja.
Går det? Ja. Og så er der køleskabet. Ja. Og så er jeg Som jeg kan finde at åbne. Åbne lige. Hold lige sådan, du kan åbne. Ja, hold lige. Og her. Undskyld, jeg er lige med at hjælpe. Det er hvordan man trykker på et eller andet. Okay, vi kan ikke åbne køleskabet desværre. Prøv nu. Nej. Og så er der. Så skal jeg lige til vasken. Nej, det kan du ikke. Jeg skal bare lige vise dem det. Nej. Så der er vasken. Og Ja, undskyld. ikke lige det der. Nej. Men jeg skal bare lige vise dem det. Så gør jeg sådan her. Nej, de skal se det hele. Undskyld mig. Nadia, det her det går ikke. Vi laver ikke videoer sammen. Vi kan ikke lave sammen. Sådan der, jeg skulle bare lige vise dem det. Jeg er færdig nu. Og så er der et skab her, som så sidder sådan en på. Ja, I må undskylde det. Og ja, så er der sådan nogle ting. Ja, I må undskylde det der. Men ja. Lige om lidt, så går hun ned den anden ende, og så vil vi lukke. Så vi ligesom Og ja, så har vi. Så er der bare sådan forstyrrer. nogle. Hvor lige. Og der er toilettet. Ja. Høner i. Godt, I kan se, der er rigtig mange høner. Men ja, nu lukker vi faktisk bare, fordi så bliver vi ikke irriteret af hinanden. Sådan. Okay, så ja. Og så er der skab der med vods. Ja, der er sådan noget. Okay. Spejl og nerds. Jeg tænder lige mit duftlys. Så ja, nu skal jeg tænde mit duftlys. Og med tændstikker, hvis jeg kan finde det. Det er lang tid siden, jeg har gjort det. Så er det tændt. Ikke man kan se. Jeg mangler en børste, som jeg lige har glemt. Og den starter med at se sådan her ud, og så kan man ligesom køre den sådan op og til det her låg af, og så kan man køre den ned. Og den er blevet brugt rigtig meget, så den skal virkelig renses, fordi jeg har lidt renset den. Og Nadia, hun går lige forbi mig på knæ. Okay. Står du bare og kigger? Ja, undskyld mig, men Nadia. Så ja, og så har jeg bare... Og ja, så har jeg bare nerds, de her Rainbows nerds, som man nu kan få i Candy Shop her i Ringsted. Og så har jeg faktisk bare vand og sådan en der. Og så har jeg det her natbord, som var mit. Og ja, der har vi bare sådan noget vand uden brus, sådan noget. Og så er der sådan en skab, hvor der er spil og tegninger til. Så ja, og ja, der er der ingenting. Heller ingenting. Bil. Og dykkerbriller og sådan noget. Ja. Ui, det her det er så min seng. Og en lyselampe derinde. Og så er der sådan en stige op. Og så er der sådan en hylde hele vejen hen. Der er elastikker, en iPad og en lommelygte. Og så er der bare hendes og hendes nutterbamse. Så ja. Tusind tak fordi I så med, og have en rigtig god sommerferie. Hej hej.